Vi har om iPad, og som I kan se, la bicicleta, som vi har forkortet, pigens cykel, så siger man la bicicleta de la chica. Det er en pige. Og her, så er det det samme hele vejen ned, selvom det ikke er det samme her. Og så siger man la bicicleta de los chicos. Drengenes cykel. Og hernede, så er det pigernes cykel, og der bliver interne lavet om i forhold til drengenes. Og Fernandito, som er et navn, og det er iPad. Og der er det la bicicleta, det ham der, ja. Og det og el, det giver sig del, så la bicicleta del chicos, som er drengens cykel. Og det var det.